er tryg. Jeg er i sikkerhed. Jeg er i fred, og jeg giver slip. Jeg tillader mig selv at hvile. Mit sind er roligt, og min krop er afslappet. Jeg trækker vejret roligt og frit. Jeg giver slip på dagens bekymringer, og jeg giver slip på det, jeg ikke kan kontrollere. Jeg stoler på mig selv. Jeg stoler på livet. Jeg stoler på min vej. Jeg er præcis, hvor jeg skal være lige nu. Jeg er værdifuld. Jeg er værdig til kærlighed. Jeg er værdig til glæde. Jeg er værdig til sundhed. Jeg er værdig til succes. Jeg er værdig til overflod. Og jeg er værdig til et smukt og meningsfyldt liv. Jeg elsker og accepterer mig selv. Jeg behandler mig selv med kærlighed og respekt. Jeg lytter til min krop. Jeg passer godt på min krop. Jeg vælger det, der understøtter min sundhed og mit velbefindende. Jeg giver min krop den hvile, den har brug for. Jeg byder styrke og vitalitet velkommen. Jeg byder balance og harmoni velkommen. Jeg bliver mere bevidst om, hvad der er godt for mig. Og jeg er taknemmelig for min krop. Jeg er taknemmelig for mit liv. Jeg er taknemmelig for alt det gode, jeg allerede har. Jeg er åben for overflod. Jeg tillader mig selv at modtage. Jeg tillader mig selv at have succes. Jeg tillader mig selv at skabe velstand. Jeg er åben for nye muligheder. Jeg ser muligheder omkring mig. Jeg genkender de muligheder, der er rigtige for mig. Og jeg har mod til at handle, når den rigtige mulighed viser sig. Jeg skaber værdi, og jeg fortjener at blive belønnet for den værdi, jeg skaber. Jeg har et sundt og afslappet forhold til penge. Jeg føler mig tryg ved at have penge. Jeg føler mig tryg ved at modtage penge. Jeg føler mig tryg ved at skabe økonomisk frihed. Jeg håndterer mine penge med omtanke og visdom. Jeg træffer gode økonomiske beslutninger. Jeg giver slip på gamle tanker om mangel. Jeg vælger overflod frem for mangel.
er muligheder nok. Der er plads til min succes. Der er plads til min velstand. Jeg er åben for nye indtægtsmuligheder. Jeg bliver bedre til at skabe, bevare og forvalte velstand. Penge er et redskab til frihed, muligheder og gode oplevelser. Min velstand giver mig mulighed for at skabe et godt liv. Min velstand giver mig mulighed for at gøre godt for andre. Jeg skaber et liv med frihed. Jeg skaber et liv med mening. Jeg skaber et liv med kærlighed. Jeg skaber et liv med overflod. Jeg skaber et liv, jeg elsker. Jeg stoler på min intuition. Jeg lytter til min indre visdom. Jeg er åben for vejledning. Jeg er åben for spirituel udvikling. Jeg er forbundet med mig selv. Og jeg er forbundet med noget større end mig selv. Jeg bliver mere nærværende. Jeg bliver mere bevidst. Jeg bliver mere intuitiv. Jeg finder svarene i stilheden, og jeg stoler på min indre stemme. Jeg behøver ikke kende hele vejen. Jeg skal blot tage det næste rigtige skridt. Jeg giver slip på behovet for at kontrollere alt, og jeg tillader livet at udfolde sig. Jeg stoler på timingen i mit liv. De rigtige muligheder kommer til syne, når jeg er klar til at se dem. De rigtige døre åbner sig. Jeg har mod til at gå igennem dem, og jeg giver slip på det, der ikke længere tjener mig. Jeg skaber plads til noget nyt. Jeg skaber plads til fred. Jeg skaber plads til kærlighed, til muligheder, og jeg skaber plads til overflod. Jeg er klar til nye begyndelser. Min fortid bestemmer ikke min fremtid. Jeg kan altid vælge på ny. Jeg vokser. Jeg lærer. Jeg udvikler mig. Jeg bliver mere og mere den person, jeg ønsker at være. Jeg vælger tanker, der styrker mig. Jeg vælger fred. Jeg vælger kærlighed. Jeg vælger taknemmelighed. Jeg vælger muligheder. Jeg vælger overflod. Jeg vælger mig selv. Jeg giver kærlighed, og jeg modtager kærlighed. Jeg byder sunde og kærlige relationer velkommen. Jeg omgiver mig med mennesker, der respekterer og værdsætter mig. Jeg er taknemmelig for de mennesker, jeg elsker.
Jeg ser skønheden omkring mig. Jeg ser allerede den overflod, der findes i mit liv. Jeg byder glæde velkommen. Jeg byder kærlighed velkommen. Jeg byder sundhed velkommen. Og jeg byder fred velkommen. Jeg byder velstand velkommen. Jeg byder muligheder velkommen. Gode ting må gerne ske for mig. Jeg er klar til at modtage. Jeg er klar til at vokse. Jeg er klar til at blomstre. Og jeg er klar til det næste kapitel i mit liv. Mit liv rummer flere muligheder, end jeg endnu kan se. Jeg tror på mig selv. Jeg tror på muligheder. Jeg stoler på mig selv. Jeg stoler på min vej. Jeg er tryg. Jeg er elsket. Jeg er taknemmelig. Jeg er i fred. Jeg er åben. Og jeg giver slip. Og nu tillader jeg mig selv at hvile. Jeg er tryg. Jeg er i sikkerhed. Jeg er i fred. Og jeg giver slip. Jeg tillader mig selv at hvile. Mit sind er roligt. Og min krop er afslappet. Jeg trækker vejret roligt og frit. Jeg giver slip på dagens bekymringer. Og jeg giver slip på det, jeg ikke kan kontrollere. Jeg stoler på mig selv. Jeg stoler på livet. Jeg stoler på min vej. Jeg er præcis, hvor jeg skal være lige nu. Jeg er værdifuld. Jeg er værdig til kærlighed. Jeg er værdig til glæde. Jeg er værdig til sundhed. Jeg er værdig til succes. Jeg er værdig til overflod. Og jeg er værdig til et smukt og meningsfyldt liv. Jeg elsker og accepterer mig selv. Jeg behandler mig selv med kærlighed og respekt. Jeg lytter til min krop. Jeg passer godt på min krop. Jeg vælger det, der understøtter min sundhed og mit velbefindende. Jeg giver min krop den hvile,